Nu er vi kommet ind i Windows, og hvis vi går og højreklikker Windows-ikoner og går ind i enhedshåndtering, så hvis vi kigger under skærmkort, så kan I vel lade være med det der. Under skærmkort, så står der Microsoft Basic skærmkort. Og lige nu, der kører jeg med et Nvidia GTX 980M. Og det vil jeg jo selvfølgelig gerne have til at stå her. Og det er jo mit eksterne grafikkort, og det har jeg også været inde i BIOS og slå til. Så går vi ind, bare på Google, søger Nvidia, går ind under Download Drivers, og så indtaster man ellers indstillingerne, og du kan se et GeForce 900M-serien, 980M til Windows 10 64-bit. Så vi search. Download. Og download igen. Nu har jeg allerede været inde og hente, så det skal vi ikke vente på. Så nu har jeg den her. Så er det næste trin, vi gør, fordi hvis jeg prøver at installere den nu, så vil den sige, at den ikke kan finde enhed, det finde et korrekt grafikkort, eller også at det bare vil fejle, fordi der er en eller anden fejl. Ja. Så det jeg gør, det er, at jeg har et program, der hedder 7-Zip, som jeg kan udpakke min installation med. Og den udpakker jeg så her. Og man kan bruge andre programmer som WinRAR og WinZip og hvad de nu hedder alle sammen. Men jeg bruger altså 7-Zip. Den synes jeg er nemmest.